Kaufmann! Ja, det er fint. Du kan glæde dig til at komme hjem til det der røverunger, mand. Afghan ni hahe sareta. Denmark gun no butaicho, Klaus. Efter den mod Marlas, var ikke meningen, at jeg skulle stå der. Jeg kan ikke bruge svensk. 極限の状況下で、 決断の時は 迫っていた。 Det jeg siger, det er bare, opgaverne giver efterhånden ikke nogen mening. Jeg ved godt, at I går mange patruljer for tid, at jeg trækker hårdt på jer. Men det er simpelthen fordi, at vi har momentum i øjeblikket. Jeg skal oplyse dig om, at du er sigtet for at have bombet et civilt mål, og derved forårsaget 11 civile død. Men du ved stadigvæk, hvem der befinder sig i kompound 6. Jeg får en mening om, at fjenden befinder sig derinde, og det er det, jeg reagerer på. Ved du også, at der er kvinder og børn? Jeg kan ikke sidde nu. Det var mit ansvar, og det må jeg jo tage konsekvensen af. Det var mig, der smed en bombe. Det var min beslutning. Det kan godt være, at du har slået 8 børn ihjel. Du har 3 levende herhjemme. Undskyld. Far, er det rigtigt, du har slået børn ihjel? 戦争とは何か、命の重みとは何か。 戦地と法廷を舞台に、人間の本質に迫るヒューマンドラマの傑作、ある戦争。